kun bare lade det sønne meget løs, når du tænker her, du sønne yoga, du sønne bag, watch med mig, hey, vi med dig, hey, med get your up til ti, og der er rap, hvis nu man for det, om det er sådan noget, det er afskrivet, men det skal vi vide, du bestrapper dækker, er det rigtigt.